Hvad så allesammen og velkommen til en lidt, lidt anden video ude fra mit speciale I dag der skal jeg vise jer hvordan man installerer uh, Pixelmon modpacken uh, Som jeg bruger på min server som åbner uh, Der kommer nemlig en video uh, en time senere 15.30 Den her skulle gerne være ude 14.30 uh, Men der kommer en video, uh, en let's play episode inden for serveren Og når den er ude, jamen, så er serveren også åben for jer alle sammen. Så I har lige en time til at være forberedt øh, og installere jeres Pixelmon modpack. Øh, men hvordan gør du det? Jo, ser du. Du har klikket ind på installationsguiden, øh, og så vil jeg simpelthen lige vejlede jer. Så I starter med at gå ind og skrive teknikpack.net ind på jeres browser. Og når vi så kommer her herind, jamen, øh, så kan I gå til download, og så kan I rulle ned her og trykke på Windows. Sådan der, når den så er installeret, hvilket jeg allerede har Jamen så vil jeg anbefale at I trækker den ud på jeres skrivebord Så den ligger her, som om det var Minecraft øh, Så I ikke behøver at hente den ned hver eneste gang Når I så har den, så kan I, øh, så kan I gå herind Technic Launcher Og så skulle den her gerne åbne Okay, øh, det første Det er at I trykker modpacks Nu øh, fjerner jeg lige min egen modpack her Sådan der Det skulle gerne se sådan, nogenlunde sådan her ud, når I kommer ind I skal selvfølgelig lige logge ind først Øh, men så når I har gjort det, jamen så skal I simpelt bare skrive Foxy. Så skulle jeg gerne på op sådan her. I kan se, jeg har testrun det med en anden, og så har jeg kørt den 12 gange. Jeg, jeg har simpelthen spillet det 12 gange. Øh, eller ikke alene vel. Men det her, det er simpelthen det, I skal hente ned. I trykker simpelthen bare Install. Og så skulle den gerne hente min modpack ned, som den gør her. Øh, der vil komme løbende opdateringer, hvis jeg synes, der skal... Der skal endnu en mod ind, jamen så får I en opdatering, og så er I sådan set tvunget til at opdatere. Øh, så det er rart, så er der ikke nogen af jer, der øh, går glip af nogle opdateringer osv. Har I nogle forslag til nogle mods, der også skal ind, jamen så er I velkommen til at gå ind på Discord-serveren. Øh, og skrive et forslag. Øh, ind på Discord-serveren, det er der, alting kommer til at fungere. Øh, det betyder, at der kommer opdateringer, der kommer teasers til nye ting. der kommer, Altså det er der, jeg henvender mig. Øh, så hvis I ikke er medlem af Discord serveren, jamen så vil jeg klart anbefale det. Nu kan vi lige vente det sidste på, at den her installerer. Men lige mens den installerer, jeg ved ikke om man kan nu, åh, oh, det her heroppe. Uh, ja. Tryk Launcher Options, det er lige meget om den så er i gang. Tryk Launcher Options, Java Settings, og hvis I ikke kan vælge noget, der hedder 64-bit, uh, det er jo så lige meget om det er den her, den her, eller den her, fordi jeg har 64-bit ved dem alle sammen. Men hvis du ikke har... 4, 3, eller hvis du har 64 bit Så skulle du gerne kunne vælge uh, memory Og så gå hele vejen fra 2 og ned uh, Hvis ikke du har 64 bit Jamen så er det fordi at vi har et andet problem vi lige skal fikse Men til jer der har 64 bit Jeg vil klart anbefale at I går minimum op til 2 Alt uh, afhængig af jeres computer Men jeg vil gerne have at I går op til 2 uh, 2 GB det skulle gerne være nok uh, Hvis ikke, hvis I lagrer når I kommer ind og bruger al jeres memory, jamen, så runder det op til 2,5 eller et eller andet. Jeg har det på 4, fordi jeg har en computer, der virkelig kan trække det, så jeg vil gerne have maksimum FPS. Men der er nok mange computer, der ikke engang kan tage det her. Så jeg vil anbefale to. Men hvis ikke I har den her 64 options, jamen så får I en meget i oplevelse. Men det skal vi selvfølgelig sørge for at fixe. Det første, I gør, jamen det er simpelthen at gå ind her og så skrive Java. Hvis I skriver Java, jamen så java.com. Når I kommer ind på Java, så skal I simpelthen trykke Java Download, og så kommer I ellers hertil. Det her, det skulle gerne være en 64-bit øh, version. Øh, I trykker her. I trykker ja tak til at... Øh... Hov, der gik skærmen sorten. Det er jo så fordi, at... Ja. Øh, og så installerer I det simpelthen. Jeg kan ikke vejlede jer igennem det her, fordi at så installerer jeg bare noget, jeg allerede har. Um, men installer det uh, Og så genåbent Eller luk Og så tag det Glorger igen Og så skulle du gerne Kunne have option for uh, 64 uh, bit Og så rundt op her I memory Hvis ikke hvis I stadig ikke har det, jamen så gå ind på Discord Og kontakt mig uh, Ind på min Discord server Skriv lige at, at det der Java noget det driller uh, Og så skal jeg nok hjælpe dig men som du kan se, modpacken er klar. I kan trykke play, og så går der ikke særlig lang tid til at åbne modpacken. Og så er I faktisk klar til at join min Minecraft uh, Pixelmon server. Så, så længere er det den ikke. Uh, jeg vil lige vente på, at spillet det åbner. Og så skal I bare se. Sådan der, som I kan se, jamen så er... Uh, Minecraft simpelthen ved at forberede sig på Pixelmon og alle de andre mods her, uh, der er på vej Og som I kan se, så er jeg oppe på 4 megabyte. Den bruger lige over 1. Så altså bare I kan runde op, om så det er 1,5 eller 2. Jeg vil klart anbefale 2. Uh, men så er den sådan set ikke sværere. Så kan I gå ind i jeres options, og så lave hvad I egentlig har lyst til her. Uh, jeg kan godt lide at have min hertz der, så det passer til min skærm. Og så kan jeg godt lide, uh, oh, så kan jeg godt lide det her. Sådan. Uh, ja, så kan I skrue op og ned for jeres musik her Og I kan gøre lige hvad I har lyst til. Uh, fordi det, her, det er det jeres version af Minecraft. I går ind, så add, og så Foxy er den bedste. Sådan der. Og bummelum, når serveren den er åben, jamen så kan I, uh, så kan I trykke join server. Uh, den skulle gerne være åben lige her om lidt. Sådan der, og så er serveren simpelthen åben. Foxys Pixelmon server. Fang dem alle, lav de der gym og udfordre dine, og så skal der stå venner, men det gør der ikke. Uh, det er min fejl ja. Uh, yeah. Men så kan I simpelthen trykke connect, join server. Og så ses vi ellers uh, 15.30. Kan I have det godt.